Jeg hedder Mette Blok, og jeg er tidligere elite-roer, og jeg har rent faktisk været verdensmester 2 gange i singleskøjter, letvægt. Og det har været super fedt. Det har været en tid med 15 år på vandet dag ud og dag ind. Så jeg har trænet ekstremt meget. Forskellen på Kato og den almindelige fitness-træning, jeg har været, er helt klart. For det første, at jeg træner i kortere tid her, jeg bliver hurtigere udmattet. Og at det er en muskeludmatning, det er ikke alt muligt andet. Og ømheden er også anderledes. Og jeg synes, jeg restituerer hurtigere. Så der er kæmpe forskel. Og så det tidsmæssige perspektiv. At det tager så kort tid at træne det her og giver maks effekt. Altså, jeg ærger mig over, at jeg ikke kendte til Katsu, da jeg selv dyrkede elite-roning. Fordi da jeg roede, der vidste jeg ikke, at det fandtes. Og det kunne have givet mig rigtig, rigtig meget rent styrkemæssigt. Og også for andre atleter. Jeg synes jo, alle elite-idrætsudøvere burde blive introduceret til det her. Og se, det er der, fordi jeg tror virkelig, at vi kunne være mange skader foruden, hvis folk fik opbygget den rigtige muskelmasse, uden at dyrke super ensidig træning, som elitesport ofte er.